Hvad sker der i butikken efter lukketid? Vi har personalelykkehjulet fremme, som har en masse udfordringer på. I dag er det mig og Niklas, der skal dreje på hjulet. Vi svinger en gang hver, og jeg starter. Nej. For helvede. Jeg er for klar. Nu skal vi til at have den anden hævn ud nu. I en helvedes fart. Er du klar? Hiv du bare. For satan. Hvis den lander på den samme igen, så skal I spise verdens sureste bolsje, og det skal I begge to. Er du okay igen, Niklas? Ja. Godt, så drejer vi igen. Nu skal vi spise de her bolcher. Der er 3 forskellige farver i, og vi skal selvfølgelig have den røde. Ja, Okay. skål. Skål. Ej, men det er ikke surt, det er virkelig stærkt. Ej, det græder næsten. Ej, hvor er det slemt. Ej, hvor er det slemt. Ej, hvorfor er det rent faktisk slemt? Det er for satan, den er lort. Det er ikke engang surt. Ja, det brænder. Du synes ikke, det gør det? Jo, det var... Ej. Tak fordi I så med. Du får 300 likes. Fuck, det er slemt der. Okay, 300 likes, og så gør vi det igen. Nej, vi gør ej. Aldrig igen, det lort her.